Velkommen til det video. Jeg spiller is og frisøren. Bidjop, og så skærer det, så siger jeg. Så spiller jeg det, så elsker jeg det. Så skal jeg spise is. Så har nogen taget is til mig. Altså, jeg skal have en taget is til mig. Så nogen har spist. Altså, er det meget sjovt at spille med Shop? Ja. Vil jeg spille den? Du skal bare snakke. Og generelt, så ser jeg sjovt video. Det er en sjov til video. Det er min søsters første video. Ja. Jeg elsker så det. Altså, Men nu. jeg spiller. Mip City er... Hvis I er nysgerrige, så er det mig, der er kameramand. Hvordan spiser man? Hvordan spiser man en Mip City? Læg på det. Og så skal gå der. Og så spise is. Er videoen færdig nu? Nej. Så læber hende. Hov. Så hun også spiser is der. Er det din første video? Ja, klø min ryg. Bare rolig, jeg klør ikke hendes ryg. Hvorfor? Ikke når jeg laver video. Okay, ved du, hvordan man fisker? Nej, det er sådan her. Det er sådan her, har vi det. Vi klipper. Så er vi tilbage. Og nu ved hun, hvordan man fisker. Men hun er ikke så god til at fange fisk endnu. Hun er kun lige begyndt. Når jeg får hår, så får jeg det. Og det så tager det. Har vi kig på kameraet. Kig på kameraet. Kig her. Kig på Harvey. Kig. Hvad vil du sige? Sådan. Tak for I så meget. Giv like, please, abonner. Tak for det. Se på kameraet. Kig på kameraet. Tak for det. Tak for det så meget. Husk at like og abonner mig. Farvel. Husk at like på renter. Og så tak for I så meget. Tak for I så meget. Husk at like og abonner. Husk at like og abonner. Farvel. Og farvel.